Mit navn er Mikkel Lindt, og jeg er brandinspektør ved Haderslev Brand og Redning. Vi har i dag testet 112-slukkeren, og vi har testet den på brandbare væsker, herunder frityreolie, hvor den har en ekstrem god slukningseffekt. Vi har testet den på faste stoffer, sofa, træ og deslige. Vi har testet den mod elinstallationer, kaffemaskiner, mikrobølgeovner og sådan nogle ting. Computere. Og alle steder har den haft en rigtig god slukningseffekt. Vi har sågar testet den mod et stort oliekar, hvor vi tester den med 2 slukker til det store oliekar, og den slukker over al forventning. Slukkeren, som vi har testet i dag, det har helt klart et godt supplement til det private hjem. Den kan slukke mange af de her brande, som opstår på komfurer og andre steder, fjernsyn, tv i det private hjem. Og den har en rigtig god slukningseffekt på de ting.